Hej allesammen, mit navn er Per Kasper, og rigtig hjertelig velkommen til min singleplayer. Velkommen tilbage til min helt nye singleplayer. Hvad? Yes! Okay. Nej, det er mit hus. Home sweet home. Det ligner jo virkelig sig selv. Nå, vi må ud på eventyr. Nej, nice, jamen det er Desert Temple. Hej Spirit. Mig, Per. Hvad laver du? Ja, jeg har ikke tid lige nu. Jeg er lige ved at ordne nogle æblepapir-ting. Jamen, vil du ikke nok med ud på eventyr? Så lad gå. Jeg sætter lige Benjamin til at lave det sidste, så. Sådan. Super. Er det ikke lidt, som om der er et eller andet her? Au! Wow! Hej Mathias. Hej Fred. Hvad så, hvad går du og laver? Jamen, jeg står lige og træner burpil. Nå okay, nice. Men jeg tænkte på, om du ikke vil med på eventyr. Jo da, du er fan. Bise! Bise! Hej drenge. Som man kan se, så er jeg lige midt i en timelapse, jeg ved ikke. Det kan jeg se. Hvad, Bise, vil du med også på eventyr? Ja, Spirit, hvis jeg lige må have til min timelapse færdig, så er jeg med på den. Han er her jo ikke. Hey drenge, jeg er jo lige på McDonald's, hvad så? Jamen, vi skal ud på eventyr, vil du med? Helt sikkert, men jeg tjekker lige Twitter på vejen.